Det er blevet den 10. maj 2018, og klokken har netop passeret midnat, og jeg går herude i Sydhavnen, som så ofte før, og her til aften havde jeg faktisk planlagt, at jeg skulle indtale en længere redegørelse for alle de svinske tiltag, der er blevet gjort imod mig på baggrund af, og det er først noget, jeg ved nu, altså fra i dag af, det vil sige fra i går af strengt taget, rygter og altså bevidst rygtedannelse ind på det forum for læger på Facebook. Og grunden til at ved det, det er fordi, jeg læste den aktindsigt, jeg fik fra Søren Busch Jensen, som har i min optik overtrådt så mange paragraffer i persondata og sundhedsloven, at man skal være meget dygtig jurist for at holde rede på det. I den her aktindsigt, og nu blæser den en lille smule her, fordi ja, der er ikke nogen problem over, at det udendørs her nu. Altså, hvad er det trods alt heller ikke? Men skidesjovt er det heller ikke omvendt. Men grund til, at jeg alligevel laver optagelsen her, det er fordi, at jeg læste det svineri, som Dorte Nordholm og en person, der hedder Tone, jeg ved ikke, om det er en mand eller dame, havde skrevet om mig ind i det her forum her. Og specielt Dorte Nordholm. Dorte Nordholm, kan det ikke passe, Dorte? Fordi vi to, vi har arbejdet sammen, så det du har skrevet, som er stærkt injurerende, godt nok er det lukket forum, men det er stort nok til, at du nok skal høre fra mig igen. Fordi du skriver jo decideret, at jeg er psykotisk og sindssyg og har kommet med dødstrusler, og jeg ved ikke hvad. Og det passer ikke. Det er rigtig ret løgn. Jeg er ikke og har aldrig været psykotisk og har ikke fremkommet med nogen dødstrusler. Men det skriver du i et forum, for igen, jeg er jo ikke medlem af det her forum her, så jeg skal passe på, hvad jeg siger, hvad angår antallet af medlemmer. Men jeg har venner, der er medlem af det her forum her, og de har jo allerede på daglig basis nærmest taget screendoms af det, som de forskellige Facebook-brugere skriver. Og bare det, jeg har fået udleveret, det er så modbydeligt at læse, Dorte. Så du ikke fatter det. Dels er det 100% løgn. Og jeg skulle være farlig og sådan noget pis. Og du skriver også, at min situation, eller mig, eller hvordan du formulerer det, bliver varetaget på højeste sted inden for psykiatrien. Uha! Hvad svarer højeste sted inden for psykiatrien til, hva'? Det svarer vist til laveste sted inden for kardiologien eller sådan noget. Hvad? Det ved jeg sgu ikke. Jeg bedøvner også. Jeg er fuldstændig ligeglad. Det, der sår mig dybt, Dorte, det er, at jeg kan tydeligt huske, at vi to arbejdede sammen på FI Unit med de samme elendige, korrupte, fejlagtige data. Ikke? Og det var kun et af problemerne dengang. Grunden til, at det er det, jeg fokuserede på, det er fordi, det havde været nemmest at forklare. Men der var økonomiske problemer i mit tilfælde. Jeg ved ikke, hvordan det var med dig. Der var helt klart økonomiske og administrative problemer. Og meget, meget mere end det i mit tilfælde. Så jeg tror ikke, at du er klar over det. Jeg håber ikke, du er klar over det, vil jeg i hvert fald sige. Men
den spand, undskyld, jeg siger det lort, du lukker ud om mig på Facebook, den er ikke bare sovende, den er også ulovlig, så vidt jeg ved. Nu skal jeg lige høre, jeg har et par juristvenner her, når jeg har fået sovet et eller andet sted i Valbyparken, om hvordan og hvorledes det er med det. Fordi du skriver jo direkte, at jeg er psykotisk. Og det er jeg jo ikke. Talrige læger har afkræftet det her. Det sludder, det du skriver. Der har altid været sludder. Og jeg omgås altså mennesker hver eneste dag. Og det er normale mennesker. Og det har jeg gjort de sidste... Ja, det har jeg gjort altid. Så... Jeg kan godt forstå, at du gerne vil beskytte din egen PhD og din egen elendige, korrupte data, som vi to sad og overførte fra en tidligere dilettant, som havde indført de forskellige værdier skriftligt på sådan en CRF. Desværre ulæseligt, så vi var nødt til at gætte os frem i mange tilfælde. Jeg var i hvert fald, og jeg sad også sammen med en vis overlæge ER og gjorde det. For eksempel, så, hvad skal man sige, ikke bare var mange af de her CF'er, som vi skrev af og lagde ind i den her fuldstændig ulovlige database, som brød alle krav, som din database normalt skal opfylde. Det er meget sjovt. Man kan lave en checkliste, og så kan man gange det med minus 1. Og så får man den database, som vi indtastede de forvejende elendige data ind i. I den her database, der var ikke nogen kontrol med noget som helst. Og jeg mener, selve de her CRF'er, altså papirformularer med ulæselig skrift, halvt udfyldt, fejludfyldt og så videre. De lå henkastet forskellige steder. Det var slet ikke opbevaret rigtigt. Det betyder også for eksempel, at vi kom ud for nogle sjove tilfælde, hvor at dem, der havde lavet den her elendige access database, som ikke lokkede, hvem der lokkede på. Ja, det lød lidt åndssvagt. Men den registrerede altså ikke, hvem der lokkede på. Eller hvad de foretog sig. Og i øvrigt så frontend den samme, og man kunne ændre direkte fra frontend til backend. Det vil sige de her grunddata, tabeldata, der var tastet ind, ikke? Det var det værste magtværk overhovedet, den database. Og i den, der indførte vi verdens mest elendige data. Okay? Men det er forståeligt nok, at du er vred på mig, fordi at jeg gør det rigtige, Dorte. Jeg gør det, du ikke tør. Mens jeg var ansat, så sagde jeg det til overlæge ER. Jeg foreslog ham en løsning på problemet. Nemlig det, som alle andre gør. Der er masser af CRM eller ERM systemer som opfylder de her ISO 2700 krav og hvad fanden hedder den HIPAA krav og jeg skal komme efter dig. Der er masser af løsninger. Redcap, bare for at komme et eksempel. Jeg sagde til ham under ansættelsen, at det var et problem, og vi skulle rette det. Og jeg sagde det på en god måde, og det blev afvist. Okay? Er du med så langt, Dorte? Nordholm? Nej? Okay. Men altså, det gjorde jeg i hvert fald. Og hvis du har haft akademiske evner nok til at gide at sætte dig ind i min hjemmeside, som var den eneste måde at komme ud til mine kolleger på det tidspunkt. Og det var det. Der var ikke andre muligheder. Hvad fanden skulle jeg ellers gøre? Jeg havde prøvet alt andet jo. Hvis du havde læst det, så tror jeg, at du ville have forstået problematikken. Omvendt så har du formentlig måske nok endda forstået problematikken, og netop derfor
skriver det, du skriver, som er så injurerende og forkert og dybt sårende. Og hvorfor er det sårende? Jo, det er fordi, at udover at jeg, trods det ringe menneske, jeg er, og det fejlbarlige menneske, jeg også er, ligesom alle andre, på trods af alle fejl og mangler, så havde jeg sgu alligevel nosser til at meddele min chef, at den var gal, mens jeg var ansat. Jeg foreslog en løsning, der var konstruktiv. Det gjorde god ro og orden. Andre punkte, løsningen. Jeg arrangerede et ophold på, jeg tror det hedder CHIP, eller CHIP, eller sådan noget den stil, inde på Rigshospitalet, fordi de brugte REDCap som deres data management system, hvor de overholdt loven til forskel for, hvad vi gjorde ude i FI-unit. Men det, der så mig allermest, det var, at jeg har siddet og holdt om dig, mens du har siddet og tudet en enkelt gang, ganske vist kun, hvor det blev for meget for dig. Du forstod ikke de her data her. De elendige data. Du forstod det simpelthen ikke. Du var ikke klog nok til at forstå dem. Og det gjorde, du græd, og så var jeg nødt til at sidde og trøste dig. Det gør mig ikke noget stort menneske. Det gør mig bare til et normalt menneske. Det er sådan en meget normal ting at gøre, synes jeg. Men det, du gør med det, du har skrevet ind i det her forum her, det er ikke noget normale mennesker gør, Dorte. Det er det godt nok ikke, Dorte Nordholm. Og jeg kan garantere dig for, at der kommer et juridisk efterslæb. Men igen, jeg skal selvfølgelig lige konferere med mine... Jeg har to juristvenner. I det, jeg er hjemløs jo. Takket være netop FI-unit. Jeg håber, du har det godt med dig selv. Takket være FI-unit, så er jeg hjemløs. Det er derfor, jeg render rundt her i fucking Sydhavnen. Og det er midnat. Ikke? Jeg kom frem med dem i morgen, hører hvordan der var ledes. Jeg kontaktede mine lægevenner, der er inde i det her forum her. Jeg er nødt til at høre omfanget af det, hvor mange er medlemmer og så videre. Og så skal jeg have et udskrift, jeg skal have en log af alt det svineri, du har skrevet om mig. Og hvis jeg ikke kan anlægge strafferetligt søgsmål imod dig, på grund af omfanget måske ikke er så stort, måske ikke er stort nok til det, så gør det civilretligt. Det er helt sikkert. Det, du skriver, det er så ulækkert og perfidt, at jeg ikke begriber det. Og så kommer vi til næste varmle kollega, nemlig Tone. Tone, vi to har jo talt i telefon sammen, og du lød sgu ærligt talt, som om du har faldet ned fra månen. Men det, du har skrevet, det er også bare kort fortalt løgn. Det hele handler om, det er selvfølgelig, selvom det lukker forum, det der bedøvende lige gyldigt, hvis der nu er, og nu slynger jeg bare et tal ud, for jeg aner ikke noget om det, 50.000 medlemmer af det her forum, så er det ligegyldigt, om det er lukket. Hvis alle landets læger er medlemmer af det her forum, så er det ligegyldigt, om det er lukket eller ej, hvad angår de injurerende. Det vil jeg i hvert fald påstå. Men det er det, jeg skal finde ud af. Og det samme gælder også, der er også et par andre stykker, som... Jeg ved ikke, om det er, fordi folk har lavt selvværd, eller andre problemer med psyken. Men jeg begriber ikke, at læger kan skrive sådan noget der. Og selvfølgelig, jeg har nået bunden, takket være FI-unit. Undskyld hvad? Ja, Functional Imaging Unit. En lille skodafdeling
sådan en tværfaglig forskerafdeling på Glostrup Hospital under Diagnostisk Center, leder af en charlatan af en overlæge, som igen, som jeg har sagt tidligere, ikke kun håndterede personfølsomme og dybt. Undskyld, der fik skudt, der kom sgu lige en en fæl udseende mand der. Jeg er så lige at kigge væk en gang der. Man skal også passe på her. Nå, anyways. Hvor kom vi fra? Jo. Der sker en anden situation dernede af gaden der. Formentlig bare noget værtshus et eller andet, men det er i hvert fald ikke noget, jeg gider hverken at deltage i eller være vidne til, men altså selvfølgelig skal der nok gøre min pligt, selvom at det ikke er noget, man vinder på i det her land. Husk, ja, læger, der hører det her, eller medicinstuderende, vi skal aldrig nogensinde overholde loven, hvad angår person følsom data af. Tag billeder med jeres fucking iPhone. Post det på Instagram. Gør lige, hvad I pokker, jeg vil. Det er bedøvende ligegyldigt, fordi hvis I, selv hvis I skulle blive indberettet til datatilsynet, så er de bedøvende ligeglade. Jeg har oplevet en latenstid. Det kan jo selv læse på over 2 år. Det er flot, ikke? Så min råd er, at I skal aldrig nu sådan anmelde de ulovligheder, I oplever inden for forskningsverdenen. Så ender I ligesom mig. Ærlighed betaler sig sgu ikke inden for forskningen. Men Dorte Nordholm, jeg håber da, at du får din, var det ikke pædiatristilling, du gerne ville have? Eller hvordan var det nu? Ærligt talt, så tror jeg sgu ikke, du er dygtig nok rent. Ikke bare rent fagligt, men bare rent intellektuelt. Til at hamle op med dine konkurrenter, hvis du skulle være pædiater. Eller også, så var du pædiater, jeg kan sgu ikke helt huske det. Jeg kan bare huske, du var venlig en gang, og jeg hjalp dig. Stille og roligt. Ikke noget helteagtigt. Ikke noget som helst andet, end hvad andre normale mennesker gør. Og så skal jeg læse det svineri efterfølgende. Men ja. Du ved jo godt, jeg aldrig glemmer, ikke, Dorte? Så jeg skal nok finde ud af omfanget af at de modbydede, at du har skrevet, som er meget, meget forkerte. Og så skal jeg retsforfølge dig. 100%. Og det samme gælder med tone. Og det samme gælder med alle andre, som jeg finder ud af, har desavueret mig på et falsk grundlag. Inde på internettet eller nogle andre steder i nogle større fora. Det her, det er rygtet, det er så ulækkert, det er rygtedannelse, det er sådan noget landsbymentalitet. Og imens så er jeg genuint hjemløs og vandrer rundt her. Så tak for det. Mange tak. Håber du sover godt, Dorte, også dig, Tone. I er seng. Hvis jeg prøver at finde et eller andet krat at ligge i, jeg ved sgu ikke. Det må vel være ude ved, tippen igen. Det er derud, jeg skal. Jeg skal ud og sove. Udendørs, butikken,
Og det, ja, det er ikke noget større problem, det ved jeg godt. Det er ikke voldsomt koldt. Nej, det er det sgu ikke. Men omvendt, så er jeg heller ikke tilstrækkeligt med tøj på, vel? Altså, så... Og det er virkelig gjort mig for tørnet, det her. Du har virkelig vist mig, hvor ulækre folk kan være, rent moralsk. Hold da op, mand. Jeg gjorde det rigtigt. Og jeg gjorde det i korrekt rækkefølge. Det var ikke sådan noget hævn, halvpis eller noget som helst. Jeg sagde det, mens jeg var ansat. Jeg sagde det pænt. Jeg kom med en løsning på problemet. Løsningen blev overhørt. Og så var der selvfølgelig de økonomiske og de administrative problemer, som du igen, igen, igen ikke ved det fjerneste om. Så jeg glæder mig til at se dig i retten i hvert fald. Afhængig af det her forums størrelse. Men tro mig, det kan godt være, at der er mange andre ting, der har større prioritet end dig. Og de modbydeligheder og rygter, du lukker ud. Og deserveringer. Men jeg glemmer dig ikke. Så held og lykke med din PhD. Og hvis du er færdig med den, så vil jeg hellere gerne, om jeg så kommer i fængsel, bruge al min tid på at gennemgå den. Nu er jeg så uskyldig. Jeg har ikke gjort noget, jeg har rent straffetest, men bortset fra det, skulle jeg på baggrund af, at blandt andet din rygtedannelse alligevel have dannet den holdning hos en eventuelt stupid byretsdommer, at der er noget om det. Og der kommer en sanktion. Jamen altså, for det første er jeg bedømt lige glad, fordi mit liv er allerede ødelagt på grund af andre mennesker, her blandt dig. Ja, og for det andet, så jeg fungerer jo ganske normalt. Har et normalt funktionsniveau. Jeg er ikke psykisk syg, heller ikke fysisk syg. Og det vil glæde mig at pille din elendige PhD sønder sammen, hvis det er muligt. Det kan jo være, at du rent faktisk egner dig til noget akademisk, men bare er fred over, at jeg har afsløret, at grundlaget, at fundamentet for din forskning er pillrådent. Det får vi at se. Det var en lang indtale, men det var terapeutisk for mig i hvert fald. Så på den måde var det hele værd. Kjeld. Out.